Hej alle sammen, og velkommen til en ny episode af Rask Movies. Jeg har igen samlet tre animerede film til jer, som jeg helt klart synes er værd at tjekke ud. Så hvad siger I? Skal vi ikke bare hoppe lige ud i det? La Casa Lobo, også kendt som The Wolf House, er en stop-motion gyserfilm fra Chile og kom ud i 2018. Den handler om en kvinde, der flygter fra et kult og slår sig ned i et forladt hus. Her starter hun et nyt liv sammen med hendes nye venner, men hun kan aldrig føle sig helt sikker, fordi ulven er altid efter hende. Som jeg nævnte før, så elsker jeg stop-motion film. Når det er gjort ordentligt, så har det bare en utrolig charme til sig, der er bare virkelig svær at slå, synes jeg. Men ikke nok med, at La Casa Lobo har den charme, så har den også nogle af de mest unikke visuals, jeg nogensinde har set i en film. Både animation og live action. Ser du, filmen er faktisk blevet animeret i et rigtigt hus. Der er slet ikke blevet brugt nogen minimodeller her. Hej, Fremtidsrasmus her, lige for at rette en fejl, jeg lavede. Da jeg sagde, at det hele var animeret inde i et hus, så passede det ikke helt. Det var kun delvist animeret inde i et rigtigt hus. Dog så havde de bygget en one-to-one skala af et hus, og havde så animeret inde i det, så det er stadigvæk delvist sandt i hvert fald. Selve animationen er lavet ved at male på væggene, bygge dukker ud af tape og en masse andre unikke metoder. Hvis man absolut skulle komme med en lille bitchy kritisering af den film her, så kunne man måske godt ønske sig en smule glattere animation. Men taget betragtning af metoden I bruger, så er det en virkelig, virkelig lille kritisering, og en jeg knap nok synes, der er værd at nævne. Især taget betragtning af, at jeg nu selv har prøvet at animere på den måde der, og det er fucking svært. Derudover, så synes jeg faktisk, at den her lidt hakket animation nogle gange kan hjælpe på uhyggen. Den giver mange af de her karakterer sådan en uncanny valley-følelse til sig. Selve historien til filmen har også en ret unik drejning. For at kunne forklare filmens historie, så bliver vi nødt til at tage et kig tilbage på den virkelige historie. Se, tilbage i 40'erne efter naziregimets fald, så var der mange nazister, der begyndte at flygte landet i løbet af de næste par år. Og en af de nazister, det var Paul Schäfer, som flygtede til Chile og startede et kult bestående af et par hundrede andre tyskere. Kultet gav sig til start ud fra at bare være en gruppe venlige farmere, men i virkeligheden var de skyldige adskillige voldtagelser af børn, tortur og mord. Og hvad der så gør La Casa Lobos historie unik, det er, at den prøver at fortælle den her historie gennem kultets egne øjne. Filmen starter ud som sådan en sød lille reklame for noget marmelade eller sådan noget der, som kultet nu laver. Du ved, det er hyggeligt og sådan noget der, ikke? Det er dejligt. Marmelade, det kan vi alle sammen lide. Men den skifter så over til en historie om, hvordan et kvindeligt medlem flygter fra kultet. Og kultet prøver så via deres film at vise, hvordan den her kvinde her ikke kan klare sig for sig selv, og hun har brug for at være en del af kultet. De er simpelthen ulven, der prøver at få fat på deres bytte. Og den her drejning til historien, det var super cool, synes jeg. Det giver sig et helt nyt lag af creepiness til filmen. Det føles lidt som at se sådan en film om en morder, men hele filmen foregår gennem øjnene på morderen i stedet for. En anden ting, jeg godt kan lide ved filmen, det er dens lyddesign. Det føles lidt som en ASMR-video fra helvede. Så bare en almindelig ASMR-video. Lyden, de bruger i filmen, er virkelig ulækker at høre på. Altså, der er tidspunkter, hvor det virkelig bare lyder som sådan en stor, fed, slimet snegl, der bare sådan slæber sig hen og rådden kød. Og den lyd, den bliver bare pumpet direkte ind i ørerne på dig. Det giver dig virkelig en stærk følelse af paranoia og ubehag. En af lydene, der især gav mig myrekryb, det var ulvens stemme. Maria. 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 Den her barnlige tone, som stemmen bruger, det føles virkelig som en rovdyr, der bare står og leger med sit bytte, før det bider halsen over på det. Da jeg hørte den her stemme for første gang, så kunne jeg ikke lade være med at tænke på andet end King Ramses fra Frygtløs. Return the slab, or suffer my curse. La Casa Lobo er i min mening et moderne gyser mesterværk. Historien, lydene, animationen, det vil med 100% sikkerhed give dig en af de mest unikke filmoplevelser, du kommer til at se. Selv hvis du ikke er så meget til den surrealistiske tilgang, som filmen har, så synes jeg stadigvæk, den er værd at se bare for oplevelsens skyld. Filmen er desuden rimelig kort, den er nemlig kun 1 time og 10 minutter lang, så der er ikke rigtig nogen undskyldning for ikke at gøre det. Wolfwalkers er en 2D-film fra 2020, og handler om den unge pige Robin. Hun bor sammen med sin far, som er ulvejæger. Byen, de bor i, er omringet af store mur, som holder ulvefolket ude. En dag sniger Robin sig ud efter sin far og støder på Meth, som er datteren af ulvenes dronning. De bliver hurtigt venner, og med sine nye magiske kræfter prøver Robin at hjælpe Meth og hendes mor. Jeg tror, vi alle sammen havde vores yndlingsbilledebog, da vi var børn. Du ved, den havde bare alle de her flotte illustrationer, der var bare hammersjov at kigge i.
Og det er især det, der gør, at jeg elsker Wolfwalkers. Den stil føles virkelig som en blanding af alle mine gamle yndlingsbøger, og jeg sad bare med det største, fedeste smil på min læber, da jeg så den. Filmen er bare fuld af smukke farver, vidunderlige baggrunde og fantastisk karakterdesign. Og sådan desuden 100% håndtegnet. Jeg sværger, hvis du ikke føler noget ved at kigge på de billeder her, så er dit hjerte altså bare et muggen rundstykke. Jeg kan også rigtig godt lide filmens historie. Fordi Robin, hun har ligesom levet bag den her mur her hele sit liv. Så hun er ligesom en del af den kultur, om hun så vil have det eller ej. Så da hun møder og bliver venner med Meth, så begynder hun lige pludselig at komme en splid mellem hendes gamle liv og sit nye liv. Og den her del af filmen bliver yderligere understreget af hendes andre forhold med de andre karakterer. Robin, hun vil nemlig gerne leve et spændende liv ligesom sin far. Men faren, han er bare meget overbeskyttende og nægter at tage med på nogle af de rejser, han er ude på. Men hvad jeg godt kan lide ved faren også, det er, at selvom han er meget streng i filmen, så er det også tydeligt, at han kun gør det, fordi han elsker hende. Men da Robin så endelig kommer ud og møder Meth. Ja, da Robin endelig kommer uden for muren, så finder hun Meth. Hello, Walter White from Breaking Bad. Hello, Robin from Wolf Walkers. Så er der Meth, som hun møder ude foran murene. Og Meth kan give præcis det, som Robin gerne vil have. Frit og magisk liv ude foran murene. Hvad jeg rigtig godt kan lide mellem venskabet mellem de to, det er, at de nærmest føles som det perfekte yin og yang forhold. Det er tydeligvis to halvdele, der har manglet hinanden gennem hele sit liv. Vi har Robin, som er den her lidt tilbageholdende personlighed, og så har vi Meth, som er den frie ånd. De er virkelig med til at bare forme det perfekte venskab sammen. Og det er bare virkelig rørende at se dem blive venner i løbet af filmen, synes jeg. Jeg kan også godt lide, at filmen lige dypper tågen lidt i at forklare noget baggrundshistorie mellem byen og ulvefolket. Det gør denne verden føles lidt mere levende, og det gør bare, at du bliver suget endnu mere ind i historien. Desuden så er historien faktisk et unikt tag på varulve. Fordi som jeg nævnte tidligere, så får Robin en magisk evne af Meth, og det gør, at hver nat bliver hun forvandlet til en ulv, og hun bruger så de evne til at hjælpe Meth og hendes mor. Men den her varulvetransformation, den kommer så også til at skabe nogle problemer mellem Robin og hendes far. Farens opgave er jo ligesom at jagte ulve. Historien er bare en spændende og eventyrlig fortælling, og den ramper lige i hjertet. Ting jeg har tænkt lidt over her på det seneste, det er, at jeg synes, jeg begynder at føle mig lidt som en gammel mand. Det kommer især i form af, at jeg synes, Disney har mistet lidt den magi, der gjorde dem så speciel engang. Jeg synes, mange af deres nye film har været sådan sjæleløse money grabs, og den har virkelig manglet den her kunstneriske sjæl, som har været til at gøre de gamle klassikere så gode. Og det er derfor, jeg er så glad for, at den her film endelig kom ind og bevist for mig, at den her magi stadigvæk findes. Den her film føles virkelig som om, jeg bare var et lille barn igen og så min første Disney-film. Jeg vidste ikke, man kunne få nostalgi for en film, man ikke havde set før, men here we are, I guess. Wolfwalkers er helt klart et mesterværk af 2D-animation. Og det er seriøst et must-see, hvis du savner 2D-animation, ligesom jeg gør. Tintin og Indjørnings Hemmelighed er en CGI-film fra 2011 og handler om journalisten Tintin. Han køber i dag et gammelt modelskib, finder en ledetråd til en skjult skat i det. Han tager nu ud på et eventyr, hvor han både møder nye venner og nye fjender. Jeg må indrømme, jeg er ikke en kæmpe stor fan af Tintin. Hverken den originale tegneserie eller tegnefilmen. Men det er min far til gengæld. Så han købte den her DVD, dengang den kom ud, og så havde vi sådan en familiefilmaften sammen. Og mand, hvor var jeg glad for, at han gjorde det. Den der film var faktisk rigtig, rigtig god. Som I måske har lagt mærke til, da jeg viste nogle af klipsene tidligere, så er den her film en lidt spøjs animationsstil. Og grund til det er, at de brugte en metode, der hedder motion tracking. Kæft, hvor du bare kører for mig i dag, hva'? Ja, jeg lavede endnu en fejl. Det hedder faktisk ikke motion tracking. Det hedder motion capture, også kendt som mocap. Så hver gang I hører mig sige motion tracking, så mener jeg mocap. Okay? Super. Farvel igen. Og det betyder simpelthen, at de filmede hele filmen med rigtige mennesker, iført motion tracking dragter. Og derefter så overførte de bevægelser til CGI-figurerne. Motion tracking teknikken, den dukker så lidt op i starten af 2000'erne. En anden film, du måske kender, der har brugt den her stil, det er Polar Expressen. I dag der bliver teknikken mere brugt til videospil, og sådan til enkelte CGI-effekter til live-action-film. Som du måske har lagt mærke til, så døde trenden lidt på et tidspunkt. Det er nok mest af alt på grund af, at den ofte endte med at skabe nogle uncanny CGI-monstre ved et uheld. Og derudover så var der også mange folk, der undrede sig over, hvorfor man ikke bare, du ved, animerede det hele i hånden, eller filmede det hele med rigtige mennesker. Der var ikke rigtig nogen grund til at lave hele filmen med motion tracking. Tintin var en af de sidste film, der gjorde brug af motion tracking, men den er helt klart den, der gjorde det bedst også. I den her film havde både talentet og budgettet til at gøre det godt. Men desværre, da filmen kom ud, der var folk begyndt at miste interessen for motion tracking film. Så derfor så klarede den sig ikke særlig godt i box office. En af de mest cool ting, jeg lå mærke til ved animationen,
Det var de her seamless transitions, der blev skabt. Look at the pace she's setting. Barely a day out of Barbados. A hold full of rum and the finest tobacco and the hearts of the sailors set for home. Utrolig kreativt fund på, og det giver filmen et ret cool flow. Jeg nævnte tidligere, at filmen havde masser af talenter forbundet til sig, så jeg tænker, skal vi ikke lige tage et kig på, hvem der egentlig var en del af filmen? Filmen er først og fremmest instrueret af Steven Spielberg, sådan produceret af Peter Jackson, skrevet af Edgar Wright, musikken er lavet af John Williams, og desuden så er Andy Serkis, Daniel Craig, Simon Pegg og Nick Frost med i filmen. Altså, der er nærmest flere stjerner i den film her, end der er på nattehimlen. Og vi byder nu velkommen til endnu en episode af Rasmus' Filmkøkken. Hej med dig. I dag vil jeg lære dig, hvordan du laver en hæsblæsende portion af Tintin og Enhjørningshemmelighed. For at lave en god eventyrshistorie, så starter vi ud med en håndfuld Indiana Jones. Og derefter så trænger den til en spiseske fuld af Pirates of Caribbean. Og ved hvad? Så tror jeg lige, vi slutter af med at tilføje en snært af spændende action og et drys af sjove karakterer. Så tror jeg, det bliver rigtig godt. Og så til sidst skal du bare se filmen i 100 minutter, og så har du en lækker portion af animeret action-eventyr. Bon appetit! Okay, jokes aside. Som sagt, historien er rigtig god. Jeg godt kunne lide, at historien var, hvordan fortiden og nutiden har en relation til hinanden. I skurken i filmen, det er nemlig en tip åndesøn til en af de her pirater, der var på de her skibe. Og han mener derfor, at skatten, der var på det skib, er hans rette ejendom. Og det giver ham så en god dynamik med kaptajn Haddock, fordi skatten blev stjålet fra hans familie. Tintin er selvfølgelig hovedpersonen, men filmen sørger også for, at alle de andre sidekarakterer får chancen for at skinne. Selv Thompson og Thompson, som til en start bare virker som sådan nogle joke-karakterer, de ender også med at have en vigtig del af historien i sidste ende. Jeg er virkelig svært ved at understrege, hvor underholdende den her film faktisk er. Den har virkelig bare den her klassiske Spielberg-charme, og det her vittige, tight manuskript, som Edgar Wright har skrevet, og så er der bare en masse dejlig musik og skuespil oveni. Filmen er helt klart værd at se, hvis du humører til en god eventyrfilm. Ja, det var så de tre film, jeg havde. Jeg håber, I kunne lide videoen alle sammen, og jeg håber, I har nogle nye spændende film at se. Hvis I allerede har set filmen, så vil jeg faktisk rigtig gerne høre jeres mening nede i kommentarerne. Wow, der var også lige en cool kommentar fra den sidste video. Men derover så tror jeg bare, vi siger like, comment, subscribe, og lige lave sådan en lille boom på klokken. Det vil være meget værdsat. Sov godt. Eller får I til det. Og så ses vi i næste video. Her så blev jeg lige færdig med stop motion delen. Det tog så også kun lige 4 timer for et par sekunders arbejde. Anyways, jeg har en hel masse stumper her, som jeg ikke skal bruge til noget. Så jeg tænker, der er kun én ting at gøre med det. Hey, det er diamantrustning. Nu skal jeg tage og rydde op.